Jeg havde ikke set Mike i et par måneder, da han havde været begravet i arbejde, og vores normale byture i weekenden nærmest ikke havde været eksisterende. Men en tilfældig tirsdag ringede han til mig og inviterede mig på en drink. Jeg takkede ja tak til invitationen, men lagde mærke til, hvor nedtrykt han lød over telefonen. Da jeg nåede over til ham, var Mike allerede i gang med at drikke, og hans tale var sløret. Det var som om, der hang en sort sky over hans hoved, som kun blev værre i det, vi drak. Til sidst spurgte jeg ham, hvad det var, der foregik. Det var som om, hele hans væsen blev mere mørkt, mere bange. Han sagde, det havde noget med hans arbejde at gøre. Jeg havde aldrig rigtig vidst, hvad det var, Mike arbejdede med. Jeg vidste, han arbejdede for byen i deres IT-afdeling, hvor han var involveret i deres overvågningssystemer. Men jeg vidste ikke, hvad det var, han lavede på en normal arbejdsdag, så han forklarede mig det i detaljer. Mike forklarede mig, at der ud over hele byen var spredt tusindvis af overvågningskameraer, der omkransede downtown-området, forskellige nabolag og strakte sig hele vejen ud til forstederne i vores millionstore by. Hans opgave var at kategorisere og organisere alle indkomne optagelser. De fleste af optagelserne blev generelt kategoriseret og identificeret med bogstaver og tal, og blev gemt af vejen for at bogstaveligt talt at blive glemt. Det var en stor opgave, men Mike havde designet og bygget et program, der scannede og opdagede unormale mønstre i optagelserne og tog dem fra, så de kunne blive gennemset manuelt. 99,99% af optagelserne var normale og intet at skrive hjem om, men så var der de 0,1%, biluheldene, overfaldene, mordene og bortførslerne. De blev gemt i et specielt arkiv til brug i eventuelle efterforskninger. Og så var der de sidste 0,001%. De blev gemt i et klassificeret arkiv, som indeholdte optagelser fra begivenheder, der var uforklarlige. Dette arkiv blev kaldt Tartarus-arkivet. Jeg slog ordet Tartarus op efterfølgende og opdagede, at det var et af de dybeste og mørkeste fæsler i den græske mytologi. Det blev fortalt, at hvis du smed en armbold fra himlen, ville den være 7 dage om at nå jorden, og det ville tage 7 dage mere, før den nåede Tartarus. Det var stedet, man sendte titanerne til, da intet andet sted kunne holde dem fanget. Da Sisyfos blev dømt til en evighed med frustrationer og lidelser, med en stor sten og en stejl klippevæg, så var Tartarus stedet, hvor straffen blev udført. Det viste sig dog, at navnet passede godt til arkivets voksende indhold. Nogle af optagelserne kunne være en underlig optisk illusion i kameraet, eller en tilfældig måde, hvorpå lyset ramte på. Men så var der de andre optagelser. Dem, der gik imod alt logik. De andre optagelser var det, der lå Mike på sinde den aften. Han var gået mod protokollen og havde taget et par harddiske med hjem, hvor han skilte optagelserne ad og satte dem sammen igen i længere videoer. Mike ønskede at vise mig nogle af dem. Ikke på en pralende måde, men mere på en måde, hvorpå han kunne dele en tung byrde, der lå på hans skulder. Jeg spurgte ham, om han kunne komme i problemer ved at vise mig optagelserne, men han slog det hen. Så jeg sagde ja til at kigge på dem. Selvfølgelig ville jeg se, hvad det var, der foregik i min by. Mike viste mig ind på sit kontor, hvor han havde monitors og bunker af harddiske liggende. Vi satte os ned, og han skimtede nervøst igennem et par drev, inden han fandt et frem. Mike fortalte mig, at den her abnormalitet havde kodenavnet Lincoln-ånden, inden han trykkede på play. På en af de store skærme tonede en sort-hvid optagelse frem af Lincoln Avenue, en af de mindre attraktive gader, som ledte ind imod downtown-området. Gaden virkede til at være tom og stille. Fra en af sidevejene kom en kvinde til syne og gik imod kameraet. Da hun nærmede sig krydset, så hun sig over skulderen, og det virkede som om hun skreg. Vi så til, imens kvinden løb panikslagen, som om hun blev jagtet af noget. Men hun var alene. Der var ingen andre omkring hende. Kvinden fortsatte med at skrige, imens hun løb. Kameraerne fulgte hende, i det skiftede imellem forskellige vinkler. Vi så til, i det hun blev jagtet ud i midten af et tomt kryds, hvor hun faldt om og krympede sig sammen, som om noget massivt stod over hende. Kvindens nakke blev stiv, og hun begyndte at svæve op i luften. Hendes krop lignede en kludedukke, i det noget løftede hende op fra jorden, midt i det tomme vejkryds. Kvindens hoved knækkede hurtigt til venstre, og
og hendes krop blev slap, i det hun faldt sammen på jorden. Videoen sluttede og fadede til sort, inden klippet sluttede helt. Jeg sad chokeret tilbage og stirrede på skærmen. Mike så mit ansigtsudtryk og sagde, det her er kun toppen af isbjerget. Jeg spurgte ham om, det jeg lige havde set var virkeligt, og om det var de rå, uredigerede optagelser. Mike fortalte, at alt han havde gjort var at sætte klippene sammen. Han havde ikke rørt indholdet på nogen som helst anden måde. Han fortalte mig, at han havde fundet ud af, at politiet havde slået begivenheden hen som værende en flugtbilist, og at sagen stadig var åben, indtil flere beviser kunne tilføjes. Hvilket ikke ville ske. Afdelingen, der stod for optagelserne, sørgede for, at optagelserne forblev gemt af vejen, og havde over for myndighederne fortalt, at der ingen optagelser var på grund af en fejl i kameraerne. Ingen ud over Mike, hans chef og jeg selv havde set, hvordan kvinden i virkeligheden var død. Jeg begyndte at få en forståelse for, hvad det var Mike bar rundt på. Mike startede den næste video. Den her bar kodenavnet Den Sorte Krabbe og var længere end den foregående video. Videoen startede i Subway-systemet på undergrundstationen Walkley, kort tid efter, at den var lukket ned for natten. Walkley var det sidste stop på ruten. Området omkring stationen var omgivet af nye husbyggerier på den ene side, og urørt skov og sumpområder på den anden side. Kameraet pegede ned langs platformens østlige side og viste hele stationen med bænke og skraldespande. I den modsatte ende lå tunnelen indhyllet i mørke. Lyset på platformen slukkede, og alt blev mørkt. Kameraerne skiftede over til night vision, og alt kunne igen ses. Mine øjne var fikseret på platformen, i det jeg ventede på, at noget skulle ske. Pludselig var der bevægelse. Det kom fra tunnelen. Men det var svært at se, hvad det var, da bevægelserne var underlige, og optagelserne var grynet. Men det kom tættere på, og jeg fik bedre udsyn. Det lignede et menneske. Nærmere en mand. Men han gik omvendt på sine hænder og fødder. Hans ryg buede, i det hans mave pegede op mod loftet. Hans lange sorte hår trak hen ad jorden, og han bar et slidt lag tøj. Han bevægede sig i ryg som en krabbe, dog hurtigt og nemt, i det han bevægede sig op på platformen. Optagelserne skiftede til et nyt kamera i den mørke gang, der ledte op til trapperne, der førte ud af stationen. Vi så stille til, i det vi så krabbevæsenet kravle op ad trapperne og op imod exit-skiltet. Optagelserne skiftede igen. Denne gang til stationens indgang. Krabbevæsenet klemte og tvistede sin krop igennem den låste indgang. Det ville være umuligt for noget menneske at klemme sig igennem den port. Men trods det klemte den sig igennem. I det krabbevæsenet var ude, så den sig kort omkring, inden den hurtigt kravlede hen imod skovkanten og forsvandt ud i mørket. Optagelserne skiftede igen. Det var nu et par timer senere, og krabbevæsenet kravlede igen ud fra skoven. I munden på den hang et dødt dyr. Det lignede en kat. Væsenet klemte sig endnu en gang igennem den låste port, inden den kravlede ned af den mørkelagte station og ud i tunnelmørket og forsvandt. Igen så Mike mit ansigtsudtryk og fortalte mig, at der var mere. Han viste mig længden på videoen, hvilket var over en time lang. Mike havde sammensat over 20 sekvenser af krabbevæsenet, der kravlede ud af stationen og ind i skoven. Mike spolede frem til enden af videoen, hvor vi så krabbevæsenet komme frem fra et kloakdæksel i en gyde. Den så sig kort rundt, inden den kravlede hen imod nogle papkasser. Pludselig sprang den ind imellem kasserne, og et voldsorgie udfoldede sig inde i bunken af skrald. Der var nogen inde i bunken af skrald. Hænder og fødder slog vildt omkring sig, i det de kæmpede for deres liv. Pludselig stoppede bevægelserne, og hænderne og fødderne lå stille på jorden. Krabbevæsenets krop bevægede sig i små, hurtige ryg. Men jeg kunne ikke se, hvad det var, der foregik, på grund af alt skraldet og mørket, der dækkede for kameraets udsyn. Mike lænede sig over imod mig og viskede til mig, at krabbevæsenet var i gang med at æde den hjemløse mand. Det førte til en politiundersøgelse, da den lemlæstede krop efterfølgende var blevet fundet i gyden. Mike havde fulgt op på undersøgelsen og havde opdaget, at myndighederne mente, at det krabbelignende væsen havde været en mand ved navn David Fletcher. Årtier tilbage havde David været en lovende advokat med en god familie. Men en jul var
var der gået ild i deres hus, og både hans kone og børn var gået tabt i branden. David fik skylden, og han mistede alt, inklusiv sin fornuft. Alle har et bristepunkt, om de ved det eller ej. Et punkt, hvor de strækker sig for meget, og filmen knækker. David havde fundet sit. Familie og venner beskrev hans nedtur som et mareridt. David levede på gaden og blev afhængig af stoffer, alt imens han sloges med sin mentale sygdomme. Det sidste, nogen havde hørt fra ham, var fra omkring 10 år siden, hvor han havde kastet sig selv ud foran et tog på Wakely-stationen. Siden den dag havde ingen hørt fra ham. Det virkede til, at David på en eller anden måde havde overlevet sit møde med toget. Hans ryg var brækket og var helet sammen igen på en sådan måde, at der gjorde, at han bevægede sig på den måde, han nu gjorde. Han havde overkommet sine skader og boede nu i tundens mørke, hvor han fandt næring i regnvand og de dyr, han kunne fange. Det var, hvad Mike havde fundet ud af. Men så sagde Mike, det var kun svaret, som de kriminelle undersøgelser havde fundet frem til. Hvem ved, om det er sandheden? Der var altid et svar til de videoer, han så. Om det så var sandt eller falsk, vidste ingen. Men de videoer, der blev offentliggjort, krævede altid et svar. Lige meget, hvor absurd det måtte være. David blev dog aldrig fundet, og viste sig heller ikke på flere optagelser fra stationen. Mike satte et nyt drev til computeren, skænkede en drink op i sit glas, inden han så på mig og sagde, at det var den her, der lå ham mest på sinde. Filens kodenavn var Skyspejlet. Jeg var ikke sikker på, at jeg ønskede at se den, men inden jeg kunne nå at sige noget, havde Mike trykket på play. Alle hans skærme lyste op med optagelser fra et vejkryds i downtown-området. Der var 5 kameraer i det hele. Hver gade på skærmene var tomme for liv. Ingen biler eller mennesker. Pludselig, og på præcis samme tid i midten af vejkrydset, kom en glødende lyskugle pludselig til live. Det var en form for kugle på størrelse med en bowlingkugle. Gadelamperne omkring kuglen pulserede med en energi, i det lyskuglen voksede sig større, og nu var på størrelse med en fodbold. Pludselig forsvandt lyskuglen, og gadelamperne lyste som normalt igen. Vejen lå endnu en gang øde og livløst hen i nattemørket. Jeg spurgte Mike, hvad de var. Han fortalte mig, at han havde set flere hundrede optagelser med disse lyskugler, og havde set dem mange gange før. Til at starte med vidste han ikke, hvad de var. Lige indtil den dag, de begyndte at ændre sig. Mike klikkede på den næste video. Alle 5 skærme lyste op igen. Samme vejkryds. Samme tidspunkt på natten. Bare flere uger senere. Gadelamperne begyndte at pulsere, i det endnu en lyskugle manifesterede sig ud fra ingenting. Den voksede igen til en fodboldstørrelse, men pludselig ændrede dens overflade sig til noget, der mindede om gaslignende skyer. Et af kameraerne var tættere på, så jeg fik set skyen tættere på i flere detaljer. Det lignede en vulkan i udbrud, der snodede sig om sig selv. Store bobler af pulserende gas snodede sig om sig selv, i det de skød ud fra det glødende center af skyen. Det var fascinerende at se på. Så fremmed i forhold til den vej, den hang over. Pludselig begyndte skyen at bevæge sig. Den gled ned af de mennesketomme gader. Kameraet fulgte skyen fra forskellige vinkler, alt imens den sneg sig ned igennem de tomme gader og ind imellem mørke gyder, inden den stoppede helt op. Skyen hang midt i endnu et vejkryds, lavt over jorden. Noget på en af de andre skærme fangede min opmærksomhed. Længere nede af gaden begyndte en gruppe mennesker at nærme sig. Gruppen af mennesker så fulde ud, og de så fascineret på den pulserende sky i en sådan grad, at de nærmede sig. I det de kom tættere på, lyste skyen mere op, og gadelamperne begyndte at pulsere i takt med det glødende lys. De virkede til at være i en form for trance, i det de stirrede på den glødende sky. En fra gruppen. En fyr stirrede på den som en zombie, inden han trådte ind i skyen og forsvandt. Ingen af de andre prøvede på at stoppe ham. I stedet trådte de en efter en ind i den, indtil de alle sammen var forsvundet. Kort tid efter dukkede de op igen i den rækkefølge, de var gået ind. Men de var ikke fulde at se på. De gik oprejst og bevægede sig minimalt. De stod i en perfekt 5-personers cirkel i flere sekunder, inden de vendte sig om og gik hver deres vej. En anden skærm
viste endnu en gruppe mennesker forsvinde ind i skyen, og så dukke frem igen. Alle skærmene viste sammen. Folk trådte ind i skyen, forsvandt og dukkede frem igen. Anderledes. Mike stoppede videoen, og jeg spurgte ham, om han havde vist det her til andre end mig. Det havde han ikke, svaret han. End ikke hans chef, hvilket var et problem, da han havde et møde med ham dagen efter, hvor han ville tale med Mike om de manglende optagelser. Jeg spurgte ham om, hvorfor han ikke havde snakket med sin chef om det her, da det virkede til at være alvorligt. Folk blev udskiftet med noget i skyen. Mike sukkede og puttede endnu en video på. Hovedskærmen lyste op, og et billede af en ny gade i downtown-området tonede frem på skærmen. Datoen på optagelsen var fra tidligere i denne her uge. I midten af vejkrydset hang en af de pulserende skyer. Et middelalderne par gik i nærheden. Manden haltede en smule på det ene ben. Da parret så skyen, blev de med det samme suget ind af dens aura, og de nærmede sig skyen med store øjne og åbne munde. Både manden og kvinden gik ind i skyen og forsvandt. Efter et par minutter dukkede de frem igen. Dengang haltede manden ikke på sit ben. Mike vendte sig imod mig og sagde, det var min chef og hans kone. Det var en lækker pool, nedsænket, støbt i cement og godt vedligeholdt. Den lå bare midt ude i ingenting, nærmere i en nationalpark omgivet af træer. Det hele var veludført med et hegn hele vejen rundt om, så det ikke indbød til ballade, når stedet var lukket ned om natten. Det eneste underlige var blot, at den lå midt i en skov. Jeg ved ikke, hvad folkene bag havde i tankerne, da de byggede den, men den var gratis, og børnene elskede den. Så det betød vel ikke så meget, at den lå midt ude i skoven. Eller, det var i hvert fald, hvad jeg troede. En dag tog jeg børnene med til poolen, men glemte at tage en bog med til mig selv. Så jeg kedede mig en smule. Det er trods alt begrænset, hvor længe man kan stirre på ens børn, der plasker rundt i en pool. Og jeg har ingen idé om, hvordan livredderne kan holde det ud. Det er vel også derfor, at de hver time skifter hinanden ud. Med kedsomheden som mit eneste selskab og intet andet at lave end at smelte i solen, besluttede jeg mig for at snakke lidt med livredderen, der var på vagt. Jeg spurgte hende, om hun nogensinde havde set noget usædvanligt her ved poolen. I et kort sekund fjernede hun sit blik fra poolen for at se mig an. Er du sikker på, at du vil høre det, svarede hun, i det hun vendte blikket tilbage imod poolen og de badende børn. For når jeg først har fortalt dig det, så kommer du med garanti ikke tilbage. Jeg tøvede et kort øjeblik, inden jeg så hende an. Hun var en slank pige, der mest af alt så ud til at være direkte ud fra gymnasiet. Jeg forestillede mig, at det var en eller anden historie om en fest, der næsten var gået galt, og nogen der var druknet i poolen. Men bagerst i mit hoved flød tanken rundt. Hvad nu, hvis hun tager pis på mig? Jeg besluttede mig for, at jeg kedede mig for meget til, at det betød noget. Så jeg nikkede og sagde ja, jeg er sikker. Hun lænede sig tættere på, så det kun var mig, der kunne høre hendes historie. Alt imens hun aldrig fjernede blikket fra poolen og så direkte på mig. Det her var historien, hun fortalte mig. Jeg har arbejdet som livredder her hver sommer i snart 3 år for at betale for min uddannelse. Siden mange af livredderne, der begynder her, kommer og går, var det nemt for mig at stige i anciennitet. Hvilket betød, at jeg var den eneste livredder, der arbejdede fuld tid og derfor havde visse fordele. Alle andre var deltid og kom og gik ganske ofte. Vi har haft lidt problemer med at holde på vores ansatte, så vi har været nødt til at skære lidt i timerne poolen har åben, da jeg kan kun være her 7 dage om ugen, selvom min chef mener noget andet. Til at starte med troede jeg, at problemerne med at holde på de ansatte skyldes, at de blot fandt et andet og bedre arbejde. Men som tiden gik, fandt jeg ud af, hvorfor de i virkeligheden sagde deres job op. Jeg ankom altid til poolen som den første og gik en runde for at sikre mig, at alt var i orden. Du ved, samle skrald op og sikre sig, at stedet var klar til at modtage gæster.
Efterfølgende åbnede jeg for livredder skuret og testede vandet i poolen. Men en dag ankom jeg en smule tidligere end normalt. Og til min overraskelse fandt jeg våde fodspor, der ledte fra poolen og over imod hegnet. Poolen er ikke dækket til i løbet af natten, så det er muligt at snige sig ind og bade i den. Men i de 3 år, jeg har arbejdet her, er det aldrig sket. Hvad der var mere underligt, var størrelsen på fodsporene. De var enorme. Jeg hævde min telefon frem og tog et billede af dem, inden de tørrede ud. Jeg tog sågar et billede af min egen fod ved siden af de våde fodspor til sammenligning. De var næsten dobbelt så store. Nu er jeg på ingen måde en basketballspiller. Jeg bruger størrelse 39 i sko. Men stadig. Dobbelt så store som min egen fod. Det var ikke normalt. Faktisk virkede hele situationen ikke normalt. Hvorfor bryde ind og bade i en pool, når der er mindre end en time til den åbner, og det er gratis? Men jeg slog det hen, åbnede poolen og fortsatte dagen uden at tænke mere over det. Ved slutningen af dagen, da jeg skulle rense filteret, fik jeg endnu en overraskelse. Det var fyldt med hår. Misforstå mig ikke. Der er som regel nogle underlige ting i det filter, og hår er ikke den mest unormale ting at finde. Man kan finde mange underlige ting i det filter. En gang fandt jeg et øje fra en bamse, der freakede mig en smule ud. Men det her hår virkede anderledes. Det var længere og tykkere. Det var som om nogen havde lavet deres hund svømme i poolen. Igen slog det hen og rensede filteret. Den efterfølgende dag skete det igen. Jeg ankom tidligt, og der var fodspor igen. Det virkede som om, jeg havde skræmt noget væk, i det jeg var ankommet tidligt. Men hvordan var de kommet over hegnet? Hegnet var næsten 3 meter højt. Sned nogen deres orangutang af et kæledyr ind for at svømme? Eller var det bare en bjørn, der sned sig ind for at få en morgendukkert? Hårene, jeg havde fundet, virkede ikke til at være fra en bjørn. Jeg ledte omkring hele hegnet, for at se, om nogen havde gravet sig ind under det og sned sig ind den vej. Der var intet at se. Jeg dobbelttjekkede porten. Den var låst, og der var ingen tegn på, at den var brudt op. Og da jeg rensede filteret den dag, fandt jeg endnu en gang hår. Af ren nysgerrighed gemte jeg det. Og da min næste fridag kom, kørte jeg til universitetet og spurgte min professor, om han ville analysere det for mig. Modvilligt sagde han ja til opgaven, og fortalte, at der nok ville gå et par dage, før han havde resultatet. I mellemtiden ankom jeg tidligt på arbejdet hver dag. Mysteriet opslugte mig. Jeg måtte finde ud af, hvad det var, der foregik. Ikke bare for poolens brugere, men for min egen mentalitets skyld. Men lige meget, hvornår jeg ankom, virkede det som om, at det vidste, at jeg var på vej og forlod poolen i tide. Så jeg besluttede mig for at skifte strategi. Jeg tog afsted på arbejde tidligt og parkerede bilen et godt stykke væk fra poolen. Det tog mig omkring 20 minutter at gå hele vejen dertil. Da jeg nåede højdedraget, hvor jeg kunne se toppen af hegnet, kunne jeg høre plasken. Jeg fortsatte forsigtigt frem, indtil jeg kunne se vandet. Til at starte med, kunne jeg ikke se noget. Pludselig blev vandoverfladen brudt af noget massivt, der var dækket af hår, inden det igen landede i vandet med et kæmpe plask. Jeg frøs fast. Der var noget. Men virkeligheden af, hvad jeg så, havde ikke ramt mig endnu. Det var et væsen, der svømmede rundt i poolen. Den pool, jeg holdt øje med hver dag. Jeg stod lammet til stedet, i det væsenet kastede sig rundt i vandet som et barn og sprøjtede vand ud af dens mund, i det den flød rundt på ryggen. Mit sind sparkede mig ud af min frosne tilstand, lige nok til, at jeg var overvågen nok til at hive min telefon frem for at tage et billede. Uheldigvis glemte jeg at skrue ned for lyden. Og i samme øjeblik lyden fra telefonen, der tog et billede, ramte skabningen, vendte den sig om og så direkte på mig. Den nedstirrede mig i hvad der føltes som en evighed, hvilket fik mit blod til at fryse til is. Jeg forventede lidt, at den ville løbe væk. Men det gjorde den ikke. Langsomt rejste den sig fra vandet og trådte op på cementgulvet, der omgav poolen. Der stod den nu. Den var næsten på højde med hegnet. Kort tid efter kiggede den hen imod mig. Jeg var bange for at tage endnu et billede, i det den med lethed kunne forse hegnet. Jeg havde ingen steder at løbe hen, og ingen steder at gemme mig, og jeg vidste med sikkerhed, at jeg ikke kunne løbe fra den. Den fleksede sine klør, i det den med blottede tænder langsomt gik frem imod mig. Jeg vidste, at jeg snart skulle dø. Da den kom tættere på, kunne jeg høre den svære trækning. Den lugtede af klor og våd pels, i det vandet dryppede fra den.
Men så stoppede den pludselig op, inden den tiltede sit hoved og så på mig, inden den forsvandt ind i skoven. Et par sekunder senere kørte en bil forbi ud på vejen. Jeg sukkede dybt, indtil det gik op for mig, at jeg havde holdt vejret. Jeg begyndte en lang tur tilbage til min bil. Undskabningen fulgte efter mig. Hver en lyd, jeg hørte, fik mig til at vende mig om, for at se, om den fulgte efter mig. Det tog en evighed at nå min bil, og jeg løb i fuld sprint det sidste stykke. Da jeg nåede bilen, satte jeg mig ind, låste døren og ringede til min chef. Jeg fortalte ham, jeg havde brug for en fridag. Han sagde, at han ikke havde nogen til at dække min vagt, så poolen forblev lukket, indtil en afløser kunne komme. Jeg kæmpede en intern kamp imellem min frygt og mine pligter. Modvilligt kørte jeg tilbage til poolen og åbnede den. Alle mine normale gøremål den dag havde et element, som man kun ser i gyserfilm. Hvert et blindt hjørne forventede jeg at blive angrebet fra. Hver gang jeg var ude i det åbne, følte jeg øjne hvile på mig. Da folk begyndte at ankomme til poolen, følte jeg mig en smule bedre tilpas. Og hver gang jeg scannede poolen, scannede jeg samtidig trægrænsen for at sikre mig, at væsenet ikke var der. Da min vagt endelig sluttede, følte jeg mig fuldstændig drænet for energi. I det jeg kørte hjem, var mit fokus dels på vejen, og dels på det mentale billede af skabningen, der var kommet imod mig med udstrakte klør. Så jeg så aldrig trokken, der kørte ind i siden på mig. Jeg vågnede op på hospitalet med maskiner, der bippede, og slanger, der løb ind og ud af mig. Lægen fortalte mig, at jeg havde været heldig, og jeg ville blive udskrevet i løbet af et par dage. Jeg ringede til professoren og spurgte, om han havde fundet ud af noget angående hårene. Han virkede tøvende og sagde, at han hellere ville sige det til mig personligt end over telefonen. Et par timer senere besøgte han mig på hospitalet. Han fortalte, at han ikke havde kunnet matche hårene med nogle kendte dyrearter. Men da han havde kontaktet nogle alternative kilder, fandt de frem til et svar. Han fortalte, at det kunne være en Bigfoot. Jeg trak min telefon frem og viste ham billedet af skabningen. Han tog telefonen og studerede den nærgående som et lille barn, der havde fundet 100 kroner på gaden. Han spurgte mig, om jeg kunne sende det til ham, hvilket jeg sagde ja til. Han blev så glad, at jeg troede, at han ville kaste sig op i sengen og kramme mig. Det at vide, hvad der jagtede mig, gjorde det ikke bedre. Faktisk, så ved jeg nu, at ingen ville tro på mig. Professoren sagde endda, at jeg skulle være forsigtig med hensyn til, hvem jeg fortalte det til. Efter professoren gik, ringede jeg til min chef. Han spurgte aldrig ind til, hvordan jeg havde det. Blot, hvornår jeg kunne komme tilbage på arbejdet. Da jeg fortalte ham, at jeg stoppede, blev han gal og råbte af mig, og det var min skyld, at poolen nu måtte lukke ned. Han sagde også, at hvis jeg stoppede, ville forsikringen ikke dække hospitalsregningen. Så jeg var fanget. Så jeg var tvunget til at vende tilbage til poolen, og muligvis stå ansigt til ansigt med den ting. Jeg havde ingen lyst til at vende tilbage, men jeg havde ikke noget valg. Så efter 2 dage var jeg udskrevet og tilbage ved poolen. Jeg sikrede mig, at jeg ikke tog afsted tidligt. Jeg vidste, at det her væsen var derude, og jeg havde ingen intention om at snige mig ind på den igen. Desværre, så havde den andre planer. Jeg så den fra tid til anden stikke sit hoved frem, i det jeg holdt øje med de badende gæster. Når jeg lukkede poolen ned om aftenen og gik tilbage til bilen, kunne jeg føle dens øjne på mig. Jeg praktisk talt løb hele vejen tilbage til bilen, kastede mig ind på førersædet, låste døren bag mig og kørte derfra i en helvedes fart. Jeg sikrede mig selvfølgelig, at mit fokus var på vejen. Men fra tid til anden skød mit blik over imod den mørke trægrænse i siden af vejen. Den efterfølgende dag mødte jeg ind tidligt og slog vejen forbi rangerstationen, der lå på vejen ind. Jeg fortalte dem, hvad der var sket, og alt de gjorde var at le af mig. Professoren havde fortalt mig, at det var en reaktion, jeg kunne forvente. Men det var stadig svært at se mennesker, man kendte, reagere sådan på noget, man fortalte dem i alvor. Den dag så jeg skabningen igen. Den nedstirrede mig fra skoven, i det jeg prøvede at ignorere den. Da jeg kom hjem, var jeg mentalt og fysisk drænet for energi. Mit stressniveau var skyhøjt, og jeg begyndte at tage piller, da jeg begyndte at se skabningen i mine drømme også. Den aften, i det jeg prøvede at slappe af, hørte jeg en lyd udenfor. Jeg trådte ud og fandt min skraldespand væltet. Ikke noget unormalt, siden jeg bor i udkanten af byen. Men da jeg trådte ud for at samle den op, så var den der. Den stod der, ligesom den første gang, jeg så den.
Jeg frøs fast i det, jeg tænkte for mig selv, om jeg blot så syner. Da den tog sit første skridt hen imod mig, sparkede mit overlevelsesinstinkt ind, og jeg løb ind alt, hvad jeg kunne, og låste døren bag mig, inden jeg ringede til politiet og fortalte dem, at nogen prøvede at bryde ind i mit hus. Heldigvis for mig bekræftede skabningen min historie ved at smadre et vindue. Så jeg løb ovenpå og gemte mig i klædeskabet. I lang tid var der død stille. Hvad lavede den? Legede den blot med mig? Så hørte jeg den. Jeg kunne høre dens massive fodtrin bevæge sig langsomt hen over tæppet, i det den ledte efter mig ned under. Pludselig hørte jeg fodtrin bevæge sig op ad trappen, og langsomt og metodisk arbejde sig ned mod soveværelset, hvor jeg gemte mig. Fodtrinene kom ind i rummet, og jeg kunne høre dem bevæge sig rundt om min seng og hen til skabsdøren. I lang tid stod jeg der bare, uden at gøre noget. Min vejrtrækning blev hurtigere, og jeg kunne mærke koldsveden havle ned af mig. Alt jeg kunne var at forestille mig min frygtelige, blodige og smertefulde død for mit indre øje. Døren til skabet blev åbnet, og jeg skreg. Frøken, det er okay, hørte jeg en stemme sige. Jeg åbnede øjnene og så politibetjenten stå foran mig. Jeg blinkede med øjnene for at sikre mig, at han virkelig var der, inden jeg kastede mig ud i armene på ham. Er du okay, spurgte han. Jeg kunne ikke svare, i det min mund ikke ville samarbejde. Det tog mig et par minutter at få så meget kontrol over mig selv, at spørgerne kunne sige ordene. Er den væk? Jeg så ingen, svarede han. Jeg har tjekket hele huset. Jeg nikkede per automatik, uden rigtig at høre, hvad det var, han sagde. Han fortalte, at alt han kunne gøre var at patruljere mere i området. Han forlod stedet kort tid efter, og efterlod mig til min egen rædsel. Søvn ville der ikke blive meget af den her nat. Jeg blev oppe den nat og så film. For det meste komedier. Alt andet end gyserfilm. Da det blev tid til at tage på arbejde, ringede jeg til min chef for at melde mig syg. Hvilket han ikke ville høre tale om. Han krævede, at jeg mødte op. Jeg købte en ekstra stor kaffe på vejen til arbejde den dag, imens jeg tænkte på, om jeg kunne holde mig vågen nok til at holde øje med folk i poolen. Da jeg ankom, blev mit spørgsmål besvaret for mig. I det jeg startede min daglige rutine, skød mine øjne konstant op imod træerne. Jeg lagde mærke til, at noget flød rundt i poolen. Det tog alt, hvad jeg havde i mig, for ikke at vende om og løbe imod en bil, for aldrig at komme tilbage igen. Langsomt nærmede jeg mig poolen og så, at det var en hjort. Eller retter, hvad der var tilbage af den. Dens hals var blevet flået op, og blodet hang i vandoverfladen omkring den. Men det, der var mere skræmmende, var, at der var tegnet noget i blod på cementen. Jeg nærmede mig og så på tegningen. Med det samme kvalte jeg et skrig og trådte tilbage. Det var en stjerne med en cirkel omkring. Jeg tog et billede af den og sendte den til min chef. Meget morsomt svarede han tilbage. Jeg fortalte ham, at det ikke var en joke, og sendte ham et billede af hjorten i poolen. Han beskyldte mig for at stå bag, så jeg ville slippe for at arbejde den dag. Jeg var på nippet til at fortælle ham, hvem eller rettere hvad jeg mente, der stod bag, men lod være. Han bad mig om at vente der, i det jeg ikke skulle åbne poolen. Jeg satte lukkeskiltet frem og dækkede pentagrammer til med en præsending. Da folk begyndte at dukke op for at bade, undskyldte jeg over for dem og fortalte, at poolen var lukket på grund af reparationer. Et par af dem spurgte ind til, hvilke reparationer, og jeg sagde, at der var problemer med filtret. Da min chef ankom, var han mere end bare vred. Han undersøgte hjorten og tegningen i ren mistro. Han skreg af mig og sagde, at nu skulle poolen drænes for vand og rengøres. Han troede sågar med, at det ville blive trukket fra min løn. Jeg fortalte ham, at jeg ikke havde noget med det her at gøre, og hvis han troede med at give mig skylden, ville jeg kontakte politiet, hvilket virkede til at dæmpe ham lidt ned. At skrubbe tegningen væk med en svamp virkede ikke. Jeg fandt en trykvasker frem og prøvede. Det så ud til at virke, og chefen blev en smule gladere, da han ikke skulle betale for at få den sandblæst. Alt imens alt det her foregik, skød mit blik konstant op imod skoven og mit behårede stalker. En gang imellem så jeg et kort glimt af den, i det jeg rengjorde det rod, den havde efterladt. Jeg overvejede konsekvenserne af dens handling. Det at dræbe hjorten og tegne symbolet. Vidste den, hvad det var, den gjorde? Efter en lang dag med rengøring og det at lytte til min vrede chef, satte jeg mig træt ind i bilen. I det, jeg kørte hjem, så skabningen i vejkanten. Jeg var fristet til at køre over den, men jeg tror ikke, min bil ville overleve det.
I det jeg skulle til at passere skabningen, så jeg den holde en hjort i halsen. Til min rædsel kastede den hjorten imod min bil. Tiden virkede til at stå stille, i det jeg ikke havde nogen chance for at reagere. I stedet for at ramme bremsen, ramte jeg speederen, hvilket var heldigt for mig. Hjorten ramte bagenden af bilen i stedet for fronten. Jeg tror vildt, at den sigtede efter min forrude. Jeg tog ikke stop og fortsatte med at køre. Det var først, da jeg kom hjem, at jeg steg ud for at tjekke skaderne på bilen. Der var en pæn bule i bagenden af bilen, lige bag passagersædet. Men bilen var dog stadig køredygtig. Jeg tror, at hvis jeg havde bremset op, var min bil blevet totalt skadet, og hjorten røg igennem forruden og havde dræbt mig på stedet. En kuldegysning skød ned ad ryggen på mig ved tanken om, at det her monster aktivt prøvede at slå mig ihjel. Hvad havde jeg dog gjort for at fortjene døden i dens øjne? Jeg tænkte tilbage på den første gang, jeg havde set fodsporene. Jeg gennemgik det hele i mit hoved. Pludselig slog det mig. Jeg havde taget et billede af den, hvilket havde gjort den red. Jeg fik en sindssyg idé. Det var dumt, og det ville nok ikke virke. Men det var bedre at prøve, end at have den her tingest rendende efter mig og jagte mig resten af mit liv. Den efterfølgende morgen kørte jeg ud til poolen tidligt. Det var underligt at se den tømt for vand. Jeg stillede mig ud på cementen, der omgav poolen, og holdt telefonen op med billedet af skabningen. Jeg så den træde ud af skoven, hoppe over hegnet og lande lige foran mig. Jeg prøvede desperat på ikke at vise, hvor bange jeg i virkeligheden var. Den så på mig og så på telefonen. Jeg tog det som et godt tegn, at den ikke viste tænder. Jeg lagde telefonen på jorden og trådte væk fra den. Den rakte ned og samlede telefonen op, imens den i lang tid stirrede på billedet af sig selv, inden den hoppede over hegnet og forsvandt ud i skoven igen. Sikke en historie, sagde jeg. Du burde da prøve lykken som forfatter. Den var virkelig god. Vil du høre det bedste ved det hele, spurgte hun, uden at tage blikket fra puen. Ja, selvfølgelig, svarede jeg. Hun lænede sig en smule tættere på. Det er alt sammen sandt. Jeg smilede og rullede med øjnene. Ja, selvfølgelig. Selvfølgelig er det sandt. Hør her, sagde hun nærmest hviskende. Hvorfor prøver du ikke at kigge mig over skulderen og op på skoven? Og fortæl mig så, hvad du ser. Jeg gjorde, som hun sagde, imens jeg grinede for mig selv over den joke, livredderen lavede med mig, da mit smil pludselig fadede væk. Der var noget mellem træerne. Det var et brunt hoved, der stak ud fra et af træerne. Til at starte med troede jeg, det var en medarbejder, der var med på joken. Men hovedet var næsten 3 meter fra jorden. Dens øjne borede sig ind i minden. Ud af mig selv slog jeg blikket ned. Da jeg kiggede igen, var den væk. Hvor lang tid siden er det poolen genåbnet, spurgte jeg nervøst. En uge, svarede hun. Jeg så rundt på cementen, der omgav poolen, og i et af hjørnerne kunne jeg svagt se omridset af en stjerne. Chokeret så jeg på livredderen. Velkommen til min verden, sagde hun kort, uden nogen form for humor i stemmen. Jeg snurrede rundt og kaldte på børnene, at det var tid til at komme hjem, hvilket de brokkede så højlydt over og spurgte hvorfor. Jeg så op på livredderen og så op på skovkanten, inden jeg nervøst svarede. Det er ikke sikkert. Jeg pakkede mine ting og de skuffede børn ind i bilen og kørte fra stedet. På vejen hjem blev jeg ved med at stige imod skoven, der løb langs vejen. Jeg kunne have svaret på, at skoven stirrede tilbage. Jeg har arbejdet for NASA i 30 år. Lang nok tid til at se ISS blive sendt i kredsløb om jorden. Det ses som værende en af de bedste ting, vi nogensinde har gjort som race. Jeg kan kun være enig. Antallet af opdagelser og observationer er uden fortilfælde. Og vi ville leve i en meget anderledes verden, hvis det ikke var for den metalklump, der er i kredsløb om vores planet. Så det er lidt underligt at høre alle snakke om at få den fjernet og få den ned fra himlen over os,
På den ene side er den ved at blive gammel. Den blev bygget til 15 års service, men har været funktionel i 21 år nu. På den anden side er jeg måske en smule sentimental. Måske for al snakken om at lukke ned, og bare til at føle mig en smule gammel. Men inden jeg springer ud i det, så lad mig give dig lidt baggrundshistorie først. Der er mange ting, jeg ikke vil fortælle om mig selv af åbenlyse grunde. Men det jeg kan fortælle dig er, at med min erfaring i forhold til NASA, så er de meget åbne omkring deres ting. Både inden for selve agenturet, såvel som udenfor. Mange folk tror, at NASA tilbageholder en seriøs hemmelighed, hvilket ikke er sandt. Nogle gange kan du ikke gå mere end et par meter, uden at høre en opstemt forsker gik ud over en eller anden ny opdagelse eller en ny teori over for deres kollegaer. Ledelsen har gjort det på den måde, fordi inden for det her felt af videnskaben, er det vigtigt, at alle ved, hvad der foregår. For hvis noget bliver misfortolket eller uregnet forkert, kan det betyde katastrofe. Og alle store videnskabelige gennembrud bliver sat på papir inden for 24 timer og smidt ud til offentligheden. Men du forstår, hvad jeg mener. Min pointe er, at efter at have arbejdet her i 30 år, så er jeg aldrig stødt på en løgn eller en fordrejning af sandheden, medmindre en politiker er trådt ind igennem døren. Jeg kender alle her godt, og vi kommer fint ud af det. Men nylige begivenheder har dog ændret på alt. Den opstemte snakken forskere imellem er for det meste stoppet. Og den amerikanske regering har mænd i sorte jakkesæt alle vegne. Derudover har ledelsen ikke lukket et øje, siden de fik at vide, at ISS skulle lukkes ned og skrottes. Trods alt dette, så fortsatte vi som normalt. Men fra tid til anden vil en af os blive trukket til side af jakkesættene. Nogle gange var de væk i 5 minutter, andre i flere timer. Og når de kom tilbage til os andre, ville vi spørge dem om, hvad det var, der foregik. Og hver gang fortalte de den samme historie. De tog dem ind i et rum, hvor der stod et bord og en stol. Her blev de stillet nogle forvirrende og ude af kontekst spørgsmål, inden de lod dem gå igen. Det var ikke svært for os at forbinde brikkerne. Der var sket noget i forhold til ISS. De fleste af os var blevet afskåret fra ledelsen, og dem af os, der stadig havde kontakt til dem, har det her blik i øjnene. Et blik, der bønfalder dig om ikke at snakke med dem. Men stadig kan de ikke sige, at du ikke må. Alle andre er forvirret, mig selv inkluderet, og alt arbejdet er næsten gået stå. En gang imellem løber der en nyhed ind om en ny opdagelse, som bringer en smule glæde til vores indre forskere. Men for det meste glider den hurtigt i baggrunden igen. Et par dage inden alt det her startede, blev jeg trukket til side af jakkesættene. Der var en masse formaliteter at komme igennem, såsom mit navn, alder og hvor jeg var født. Men så startede spørgsmålene. Deres fremtoning skiftede med et, i det første spørgsmål lød. Og når man tænker på, hvad spørgsmålene var, så havde jeg ledet af dem, hvis jeg ikke havde siddet i et rum med regeringsagenter. Hvad er din mening om farven grøn? Jeg vidste ikke, hvordan jeg skulle reagere til at starte med. Så jeg sagde, den er vel okay? Jeg mener, det er ikke min favorit, men den er vel pæn nok? Jeg kan huske, at jeg følte, at det var ligesom at være tilbage i børnehaveklassen, hvor alle skulle fortælle om deres yndlingsfarve. Det var akavet, og på grund af situationen en smule skræmmende. Nedstående er spørgsmålene og svarene, jeg gav agenterne, så vidt jeg kan huske dem. Agenten. Har du noget, du gerne vil, andet end arbejde for NASA? Jeg har en liste med forskellige ting. Faldskærmsudspring. Det at se verden. Den slags, svarede jeg. Og tror du på noget tidspunkt, du vil komme til at opfylde disse ønsker, du har? Jeg kiggede på ham. Ja, det går jeg ud fra. Jeg skal jo trods alt på pension på et eller andet tidspunkt. Ønsker du dig nogensinde noget, når du ser et stjerneskud? Hvad? Nej da. Det er da åndssvagt, svarede jeg. Men hvis du gjorde, er der så noget, du ville ønske dig? Måske biologisk udødelighed, svarede jeg. Har du nogle plakater i dit kontor eller derhjemme? Nej, ikke siden jeg var knægt. Agenten så op for sine papirer. Hvad ser du som værende objektivt godt? Jeg så en smule forvirret på ham, inden jeg svarede. Katte? En gang imellem prøvede jeg lidt stemningen med en smule komedie,
og svarene fløj ud af min mund, inden jeg selv vidste, hvad det var, jeg sagde. Jeg forventede måske et lille smil, inden han ville skælde mig ud og bede mig om at tage det seriøst. Men det eneste, agenten gjorde, var at sidde stiv og bevægelsesløs i sit jakkesæt, inden han gentog spørgsmålet med et endnu mere seriøst blik. Okay, jeg skal nok svare seriøst. At sørge for, at dem omkring mig lever et godt liv, går jeg ud fra. Går du ud fra, svarede agenten spørgende. Nej, ja, det er en talemod. Nej, det her, det er akavet. Jeg stopper mit svar. Kan vi komme videre? Det var på det her tidspunkt, at det gik op for mig, at agenten havde rettet på sit slips, og det ændrede farve fra en formel sort til en mørkegrøn. Havde agenten lige trukket et træk ud af ærmet, som var han direkte ud for et Vegas-show, eller havde jeg blot ikke opdaget, at det havde været mørkegrønt hele tiden? Din hjerne har det med at finde mønstre og former og lyve over for dig. Så i det øjeblik slog jeg det hen. Men de to andre agenter i rummet havde stadig deres sorte formelle slips på. Agenten så på mig. Kan du fortælle mig, hvad lyd er? Vel, det er lydbølger. Specifikt vibrationer. Når du taler, sender du luftpartiklerne ind i hinanden og imod mig. Og det er, hvad mit øre opfanger. Vil du have noget imod, at vi tog din temperatur, spurgte agenten. Nej, de tog den ved døren, da vi kom i morges. Men du skal da være velkommen til også at gøre det her, svarede jeg. Agenterne havde taget alles temperaturer, i det de trådte ind i bygningen. Og jeg vidste ikke, hvorfor de havde brug for at gøre det igen. Men jeg havde ikke lyst til at diskutere med dem. En af dem gik over og trak en digital temperaturmåler frem. Da han var færdig, nikkede han til de andre, og jeg blev eskorteret tilbage til min egen etage og ønskede en fortsat god dag. Jeg blev med det samme bombarderet med spørgsmål fra kollegaerne, men jeg havde ikke rigtig noget nyt at tilføje til det, vi allerede vidste. Efter den dag begyndte jeg at lave min egen undersøgelse. Jeg var kun blevet interviewet i et par minutter, så jeg begyndte at snakke med nogle af dem, der havde været inde i flere timer. I forhold til de spørgsmål, de havde stillet, havde jeg ingen held. De var stadig underlige og gav ingen mening. Det var spørgsmål som, har du nogensinde smagt vand fra en hundeskål, eller har du nogensinde været på vandreture? Men der var dog én ting, der skilte sig ud. Da jeg bragte farven grøn på banen, fortalte de alle sammen det samme. Men de havde alle sammen slået det hen af samme grund som jeg selv. Samt temperaturmålingen var forekommet ved slutningen af interviewet. Der var dog én ting mere, som skilte sig ud for dem, der havde været derinde i længere tid. De var alle sammen blevet spurgt om, hvad ISS var for dem. På det her tidspunkt var jeg sikker på, at noget blev holdt hemmeligt for os, hvad angik ISS. Ikke flere rygter. Ikke flere konspirationsteorier eller spekulationer. Agenterne var interesseret i vores rumstation, og jeg måtte finde ud af hvorfor. Så jeg tog kontakt til fyren, der stod for udregningerne af vægten for det kommende forsyningsrun til ISS. Fik jeg ikke nævnt, at de stadig sender ting op. For det gør de. De var åbenbart presset. Normalt ved vi alt, hvad der foregår i rummet. Det skal vi vide af hundredvis af sikkerhedsgrunde. Men agenterne havde blandet sig, og noget nyt var blevet tilføjet listen af forsyninger. De havde oplyst dem vægten, og efterfølgende fortalte dem, hvad de havde brug for at få udregningerne til at passe, så det her mystiske objekt kunne sendes op. Det var imod alle procedurer, og mine kollegaer havde gentagne gange prøvet at få fat i ledelsen og få dem til at gribe ind. Men hver gang havde ledelsen lukket dem ned. Jeg fik fortalt, at en fyr overvejede at sige op i protest, da man ikke bare kunne tilføje tilfældige ting til rumraketten, og hvor usikkert det hele var. Men den efterfølgende dag mødte en anden ung fyr op i hans sted. Den unge fyr var venlig og troede, stillingen havde været ledig i længere tid. Han havde ingen idé om, han blot havde udskiftet en anden. Jeg prøvede at kontakte fyren, der var blevet fyret, men uden held. Nummeret, jeg havde på ham, virkede ikke, og jeg kendte ham ikke godt nok til at kontakte ham på andre måder. Og med tanke på situationen, var det nok en dårlig idé at gøre det. De agenter holdt øje med mig og sendte mig blikket, da jeg spurgte efter hans nye nummer. Men jeg havde arbejdet der i 30 år, og jeg havde mine kontakter. Så jeg besluttede mig for at kontakte et par af de gamle ISS crewmedlemmer. Jeg var gode venner med et par af dem og tog ofte ud og fik en drink med dem. Og selvom vores nuværende situation sikkert ikke havde noget med dem at gøre, så måtte jeg være sikker.
Jeg gennemgik hvert et nummer, jeg havde på dem, og alle sammen gik direkte på voicemail. Jeg ved, at folk en gang imellem skifter nummer, men dem alle sammen. Jeg kontaktede folk uden for USA. Folk, jeg ikke var tæt på, men som jeg havde drukket et par øl med tidligere. Stadig intet. Ingen lyd. Kun en elektronisk stemme, der bad mig lægge en besked. På det her tidspunkt blev jeg nervøs. Ikke en eneste tidligere ISS-astronaut tog telefonen. Jeg vidste, hvor et par stykker af dem boede, og begyndte at søge efter adresser. Men i det, jeg søgte på dem, faldt jeg over deres sider. De havde selvfølgelig en Google-profil. Men nu? Nu var der tilføjet en dødsdato. Chokeret læste jeg om mine venner, der alle var døde, imens de havde været på vandretur, eller gaseksplosioner, eller bilulykker. Selv en seriemorder havde taget livet af en af dem. Lige præcis den læste jeg mere op på. En eller anden var brudt ind i deres hjem. En familie på 4. Jeg vil undlade at gå i detaljer. Men da politiet nåede frem, var det allerede for sent. Morderen havde øjensynligt været høj på flere forskellige stoffer, og var død af en overdosis under anholdelsen. Flere mord var efterfølgende blevet tilskrevet ham. Jeg var chokeret. Ingen havde fortalt mig noget, og måden hvorpå fyren og hans familie var døde, var forfærdelig. Men så lagde jeg mærke til datoen for artiklen. Jeg dobbelttjekkede min kalender. Jeg havde taget astronauten og hans familie samt flere andre kollegaer med i biografen dagen efter artiklen sagde, at mordet var sket. Grunden til vores lille bytur havde været, at vi skulle fejre, at han var kommet ovenpå, efter at have været udstationeret på ISS i en længere periode. Noget var helt galt. Selvom de fleste af dødsdatoerne gav mening, så var der stadig andre, der ikke gjorde. Jeg samlede deres adresser sammen og tog et kig på deres ejendomme. Alle var lukket af den ene eller den anden grund. Gaslækage havde brændt et af dem ned. Et andet var brændt ned på grund af en ovn. En lokal skovbrand havde ødelagt et tredje. Hvert et hus var væk. Jeg måtte se det med mine egne øjne. Så efter arbejdet den efterfølgende dag, kørte jeg en lille tur til det nærmeste hus, der lå 30 minutter væk. Der var efterhånden gået en måned, men ejendommen var ejet en af mine nærmeste venner, så det ville ikke være unaturligt at se mig rundt på grunden. Huset var en nedbrændt ruin. Men det mærkelige var, at det ikke så ud til at være sket for så lang tid siden. Måske en dag eller to. Der var sågar en brandbil ude foran huset, der var i gang med at færdiggøre de sidste ting. Jeg skulle lige til at køre op på siden af den og spørge, hvad det var, der var sket, da jeg lagde mærke til den sorte varevogn på den anden side. Flere regeringsagenter. Jeg ønskede ikke, de skulle se mig, så jeg kørte bare forbi som en hver anden, uden at kigge i deres eller husets retning. Det var måske bare min paranoia, men jeg kunne have sværet på, at jeg følte deres blikke brænde sig ind i min nakke. Men nu vidste jeg besked. Hvert et crewmedlem fra ISS var på mystisk vis forsvundet, og jeg tror, regeringen har en finger med i spillet. Men det, jeg ikke forstår, er, hvorfor. Jeg forestiller mig, at de ikke er døde i virkeligheden, men sidder i en celle et eller andet sted, indtil alt det her drevet over. Men jeg er ikke sikker. Og for at gøre det hele meget værre, blev jeg kontaktet af agenterne på jobbet i dag. De sagde ikke noget specifikt, blot det, de allerede havde sagt fra dag i dag. Bland dig i vores arbejde, og alt vil være fint. Og efter de forlod kontoret, og dagen fortsat som normalt. Men det skræmte mig. Mine tanker for rundt i hovedet på mig. Mon de også ville få mig til at forsvinde. Det tog alt, hvad jeg havde i mig, for ikke at se ud som om, jeg var blevet opdaget. Jeg tror ikke, jeg så helt normal ud den dag. Jeg mistede en del søvn, og levede for det meste af kaffe. PT er statusen, at der går rygter om, at der er blevet smuglet våben ombord på ISS. Ingen af os har adgang til de øverste etager, og folk bliver udskiftet hurtigere og hurtigere. En af mine kollegaer, der havde lavet sin egen lille undersøgelse, fortalte, at han havde kigget på ISS igennem sit teleskop, og kunne have sværet på, at rumstationen roterede ud af kontrol, alt imens den var dækket af noget sort. Jeg prøvede selv at se efter, men jeg kunne ikke finde stationen overhovedet.
Den er ikke at finde i sit normale kredsløb om jorden. Ingen uden for NASA snakker om det. Alt hvad offentligheden ved er, at NASA har planer om at skrotte ISS i 2031 og lande resterne af den på Point Nemo, hvilket er det fjerneste sted på planeten fra al menneskelig civilisation. De har nægtet museumer at få et stykke af den, og de ønsker bare at slippe af med den og glemme alt om den. Jeg tør ikke gå til pressen med det, da jeg ikke ønsker at blive udskiftet. Jeg tror ikke nogen bare bliver sendt hjem og arbejdsløse. Og agenterne? De har taget mere kontrol. Jeg rapporterer mere eller mindre direkte til dem nu. Og kun agenterne kommer på de øverste etager. Ingen har set eller hørt noget fra ledelsen i flere uger. Og for at gøre det hele værre, så har jeg ikke set en eneste agent udtrykke nogen form for følelse. Det eneste udtryk, de har, er deres kolde stirren 24-7. Jeg begynder at tro, at de er robotter. Jeg tror også, jeg er ved at blive sindssyg. Som om jeg har været fanget i et bur med mange øjne rettet imod mig hele tiden. Er der nogen, der har en idé om, hvad det er, der foregår? Jeg har brug for at slippe væk, inden jeg ender i en celle eller det, der er værre. Jeg tror, de ved, at jeg har lavet min egen undersøgelse. Og jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Det er efterhånden et stykke tid siden, måske omkring 8 måneder siden, jeg postede min tidligere historie. Jeg er blevet rådet til ikke at tale om, hvad der er sket indtil 2031. Men lige nu føler jeg mig som en fugl i et bur, der er blevet efterladt i en kælder hos en nylig afdød. Muligheden for, at jeg ikke lever, når vi rammer 2031, er stor. Så her er, hvad jeg har at fortælle. Kort tid efter jeg postede min tidligere historie, var jeg super opmærksom på, at der ikke var nogen indikationer for, at agenterne vidste, det var mig, der havde leaket informationerne online. Jeg gik ud fra, at de offentlige lød, som om problemet ikke eksisterede. Og det var fint. Men jeg havde ingen idé om de kunne spore det hele tilbage til mig. Jeg havde fået fat i et falsk pas og havde planlagt en vej ud med en af mine sidste tilbageblivende kontakter på jobbet. Derudover havde jeg også planer om at optage det hele på en livestream, hvis det skulle komme dertil. I det hele taget ville jeg ikke lægge mig ned uden kamp. Men i stedet vågnede jeg op, uden nogen form for kontrol over min krop. Til at starte med lagde jeg ikke engang mærke til det. Jeg gik igennem mine morgenrutiner, tjekkede mail og alt, hvad der ellers skulle tjekkes, og tog afsted på arbejde. I starten var det de små ting. Det er at børste tænder i præcis 2 minutter. Køre i bil med en smule mere præcision, samt det af mine matematiske evner, var blevet en smule hurtigere end normalt. Men nu spørger du sikkert, hvad med de største forandringer? Normalt, når du bliver bange for noget, vil din krop normalt reagere på det. Selv de mest trænede skuespillere har en eller anden form for følelsesmæssig reaktion, når de står over for en trussel. Men det instinkt var væk fra mit vedkommende. Selv da en af agenterne gik forbi mig, følte jeg ingenting. Det var som om agenten blot var endnu en af mine kollegaer. Det virkede underligt, og jeg prøvede at bevæge mig hen imod toilettet for at få lidt ro til at tænke over det. Men det skete ikke. Mine muskler reagerede ikke på det, min hjerne ville. Det var som om alle de kommandoer, min hjerne sendte til min krop, ikke blev registreret. Og pludselig var det som om, min hjerne helt var separeret fra min krop, imens jeg hjælpeløs så til, imens min krop konverserede med den førnævnte kollega. Det var som om min krop ikke lød til at bemærke, at jeg befandt mig i den situation, jeg nu engang var i. Den bragte bekymringerne om agenterne op og forsikrede sig, at flugtmulighederne stadig var åbne. Den hintede sågar til min tidligere ISS-kollegaers ødelagte huse. Men det var her, jeg også lagde mærke til en sidste detalje. Træerne på bladene udenfor manglede, selvom det var forår, samt det, at agenternes slips var usynlige for mig. Jeg panikkede og skreg for mig selv i mit sind, alt imens jeg ønskede en dør eller en væg ville dukke op fra mit indre øje, så jeg kunne slå på den i frustration, i det jeg ikke længere havde kontrol over min egen krop. Det at glide ned i sindssygen virkede til at være det nemmeste i øjeblikket.
Så det var det, jeg gjorde. Det var lige indtil jeg blev stukket i ryggen med en kanyle og trukket sparkende og skrigende ind i pedellens skab. Min skrig blev dæmpet af flere hænder, samtidig med at arme viklede sig omkring mig. I blind raseri slog jeg desperat ud. Jeg har aldrig været en voldelig person, men at plante en solid knytnæve på kæben af nogen, der holder dig nede, føltes rigtig godt på det tidspunkt. I det, jeg nogenlunde kom til mig selv, gik det op for mig, at jeg havde ramt pedellen. De to andre, der holdt mig tilbage, var den unge fyr, der var blevet hyret tidligere, da min kollega havde snakket om, at man ikke bare kunne tilføje ting til forsyningslisten, men så var blevet udskiftet. Den anden var en agent, men hans solbriller var blevet fjernet, og han havde ikke det her følelseskolde blik i øjnene. Hans øjne fortalte mig alt, og med det samme blev jeg værd med at kæmpe imod. Historien, de fortalte mig efterfølgende, chokerede mig dybt. Knægten og pedellen var i familie. Bedstefar og barnebarn, tror jeg nok. Begge var ekstremt konspirationsteoretikere. Vi snakker jorden er flad. Alien findes. Den slags. Pedellen havde søgt jobbet et årti tidligere, for at se, om der foregik nogle ting i NASA. Og da hele det her shitshow startede op, havde barnebarnet snydt sig ind til et job. Jeg er ikke sikker på, hvordan han gjorde det. Men jeg mistænker lidt hans konspirationssind for at booste hans intellekt. Lidt ligesom når en jagthund får færden af sit bytte. Og siden han var fyren, der stod for alle udregningerne for, hvad der skulle ombord på ISS, så havde han adgang til det hele. Ifølge ham transporterede de en masse forskellige ting op. Et par våben. Nogle underlige farvede testkort. Men det mest bemærkelsesværdige var en container fyldt med en grøn væske. Samme grønne væske, der var blevet skudt ind i min ryg for at bringe mig tilbage til virkeligheden. Men der var dog et begrænset parti af den. Agenten, der nu ikke overraskende gik under navnet Schmidt, samlede tråden af historien for mig. Schmidt var blevet tildelt sin opgave, da der var opstået en nødsituation ombord på ISS. Det hele startede med, at en af astronauterne begyndte at opføre sig sært og stille spørgsmål til resten af mandskabet. Spørgsmål, hvor svarene allerede var kendt. Såsom, hvad laver vi her? Hvem er du? Og hvad er det her med reference til jorden? Det var åbenlyst, at crewmedlemmet ikke var sig selv. Som de højt trænede og professionelle astronauter de var, havde de bevaret roen og kontaktet basen. Det der efterfølgende skete, var en række spørgsmål og eksperimenter, der skulle fastslå, hvad det var, der havde overtaget crewmedlemmet, og bringe ham tilbage til sig selv. Hvilket mislykkedes. Og kort tid efter, at pengene, der skulle bruges til at skaffe astronauterne det, de havde brug for, var gået igennem, mistede de kontakten til ISS. Den fløj nu rundt uden for sin vante bane og begyndte at krydse nattehimlen uden at gøre brug af styreenheder eller raketter, den normalt ville bruge for at lave disse manøvre. Overnaturlige rapporter begyndte at tække ind i brudstykker. Det hele blev samlet, og det viste sig, at den her ting havde overtaget deres kroppe af uforklarlige årsager. På et hemmeligt møde blev der erklæret undtagelsestilstand, og agenter som Schmidt blev sendt ud, kun bevæbnet med den smule data, astronauterne havde formået at sende tilbage, så de kunne identificere en besat person, hvilket var en uopmærksomhed over for farven grøn, samt en manglende forståelse for hvordan. Ja, alting virkede. Det blev fastslået, at det fremmede væsen bar skylden for disse begivenheder, og arbejdet ved at tilbageholde den havde været fyldt med fejl og mangler. Det blev tydeligt for agenterne, at ved hver ny besættelse blev væsenet bedre og bedre til at skjule sig. Og til sidst blev interviewene en måde, hvorpå væsenet lærte at studere agenterne. Kort tid efter havde Schmidt fundet sig selv udspillet sin rolle, samtidig med, at han som mig havde været fanget i sin egen krop. Og det, der havde bragt ham tilbage, var smerte. Smerte, som konspirationsholdet havde tildelt ham. Oplevelsen havde åbenbart været en stor overraskelse for væsenet, der efterfølgende havde trukket sig tilbage fra sin skadede vært. De havde åbenbart fundet ud af det, inden nogen andre, tænkte jeg for mig selv, i det jeg kunne mærke den grønne væske brænde i min blodår. Først skulle der et lille stik til, for at væsenet slap sit tag i mig, og jeg kom tilbage til mig selv. Men væsenet tilpassede sig smerten løbende, og derfor ville den grønne væske langsomt øge smerten i mit blod, så jeg kunne bibeholde kontrollen over min krop. Men det var på lang tid. På et tidspunkt ville smerten blive for stor, eller også ville væsenet tilpasse sig den, så den igen overtog, forklarede Schmidt mig, i det han knugede sine hænder i smerte.
Jeg vidste ikke, hvad jeg skulle sige eller gøre. Jeg var ikke ham fyren, der gik ind i en rumraket med nerver og stål. Jeg lavede udregninger. Men heldigvis vidste de andre det. De øverste etager var fuldstændig overtaget af væsenet og dens menneskelige dukker. Imens Schmidt havde været under dens kontrol, havde han set sine kollegaer bygge et eller andet. Og da vi ikke havde lang tid tilbage, og informationerne var begrænset, besluttede vi os for at komme derop og finde ud af, hvad det var, de var i gang med at bygge. De havde trukket mig ind i det her på baggrund af, at jeg havde arbejdet her i så lang tid, og måske havde en vis indsigt om stedet. En indsigt, jeg kunne dele med dem i det, vi bevægede os frem. Det ville selvfølgelig ikke beskytte os. Schmidt havde lært det på den hårde måde, at væsenet vidste, når den havde mistet kontrollen over nogen, og kunne sende andre agenter efter os, hvis den ville. Men det, der ville beskytte os, var det store greenscreen-lag, som konspirationsholdet havde fundet. Det var planen. At dække os selv til med greenscreen, som en gruppe af fake YouTube-vloggers. Når jeg kigger tilbage på det, er der et vis element af komedie i det. Men alt jeg følte i det øjeblik, var den langsomme og møjsommelige proces i det, vi bevæger os fremad. Ind imellem forskellige møbler og personer, som var det en usynlighedskappe. Den eneste ulempe ved det var, at i forhold til en usynlighedskappe, så kan du ikke se igennem en greenscreen. Vi måtte lytte os frem og navigere os igennem det, vi kunne se ved vores fødder. Det lykkedes os at komme længere ind, end nogen af os havde troet, og vi befandt os nu foran indgangen til den øverste etage. Den grønne væske var begyndt at få mig til at føle, at mine indre organer kogte, hvilket gjorde hvert et skridt smertefuldt. Jeg tror, det, der fik mig til at fortsætte frem, var, at Schmidt havde dobbelt så meget smerte, men endnu ikke var knækket sammen. Trods vi lige havde mødt hinanden, så beundrede jeg hans styrke. Men så indtraf katastrofen. Jeg må huske at give kredit til konspirationsholdet. Ingen af os ville være sluppet fri af væsenet, hvis det ikke havde været for dem, og det, at de havde forfulgt deres sindssyge fantasi. En fantasi, vi nu gennemlevede. Men det at tabe suten og freak ud, fordi du taber din foliehat i frygt for at blive besat, lige ved siden af en gruppe agenter, det var et dumt træk. Vi dækkede pedellens mund og holdt vejret. Du kunne have hørt en knappenål falde til gulvet. Men det, der brød stilheden, var en bølge af vold. Vi vidste, vi var opdaget. Schmidt smed greenscreenen fra sig og slog den nærmeste agent i hovedet, så han midlertidigt blev vristet fri af væsenets greb. Agenten blev med det samme opslugt af raseri, ligesom jeg havde været, og slog fra sig. Schmidt satte sin radio i øret og fik annonceret til alle agenter, der var frie, at væsenet havde kontrollen over bygningen, og at smerte ville sætte folk fri. Stedet udbrød i kaos. Jeg fandt senere ud af, at da Schmidts oplysninger var viderebragt over radioen, brød et kaoslys på de nederste etager, da væsenet havde trukket våben imod de frie agenter. Forestil dig det ene øjeblik, at du nyder en kop kaffe med en kollega. Det næste øjeblik stikker samme kollega et våben op i ansigtet på dig. Den behandling fik vi dog ikke, da alle på øverste etage var under væsenets kontrol. Så vi blev mødt af en mur af kugleregn. Det tog kun én kugle fra Schmidts våben. Den første kontrollerede agent blev ramt og langede rasende ud efter den nærmeste agent ved siden af, og så videre og så videre, indtil gulvet var dækket af gennemhullede agenter. Det skete alt sammen så hurtigt, at jeg knap nok opdagede, at jeg selv var blevet skudt. Pedellen lå i en blodpøl på gulvet, imens han dækkede over den unge fyr. Schmidt tog sig til brystet, hvor tre blodige huller var dukket op. Smerten fra den grønne væske havde nået et punkt, hvor det at blive skudt kun var en lille smule værre. Og nu når vi ikke behøvede at gemme os, stønnede og skreg vi alle sammen i smerte. Men bare tanken om, at væsenet prøvede at kæmpe sig vej tilbage for at få kontrol, var nok til, at jeg sprang til handling. Jeg råbte til den unge fyr, at han skulle se at komme ud herfra, og begyndte at halte mig vej fremad med Schmidt lige bag mig. Hvordan den mand kunne fortsætte, vil altid være et mysterie for mig. På det her tidspunkt så jeg alt igennem tårer. Dele af væggen og de ledninger, den indholdt, var blevet fjernet og sat ind i midten af etagen, hvor flere af de kontrollerede befandt sig. Det var mine chefer og deres chefer, samt flere af mine kollegaer og venner, der var blevet meldt savnet. Alle stod de bøjet over skrivebordet, imens de nedskrev ting og sorterede materialer fra flere kasser til gulvet. Jeg genkendte straks kasserne som værende dem, der skulle ombord på ISS,
men det, der skilte sig ud fra alt andet, befandt sig i centret af det hele. Det var som et syrligt og slimet sort net, der var trukket over noget kugleformet, der vred sig i det, der svævede i luften. Inden under netdelen var en serie af sorte former og intet andet. Det begyndte at gå op for mig, hvad den her ting var. Og det, der efterfølgende skete, slog det hele fast. Smith for frem med vreden fra en døende mand, der intet havde tabe. Han hævede sit våben imod væsenet og skreg, at den skulle løslade alle, den havde besat. Da der ikke kom noget svar, åbnede han ild. Eller han prøvede. Hans våben klikkede 2 gange. I det samme begyndte Smith at reloade sit våben, kun for at finde ud af, at der ikke havde været noget klip i våbnet overhovedet. Våbnet forsvandt pludselig fra hans hånd, og kort tid efter startede Smith med at fade væk. Ja, jeg sagde startede, da det er vigtigt at pointere, hvordan han døde. Det var som om forskellige lag af ham forsvandt. Først hans hud, så hans muskler, så hans knogler, og til sidst hans nervesystem. Alt sammen fjernet fra den her virkelighed. Det værste var dog, at han først stoppede med at skrige, da det sidste af hans krop blev fjernet. Hans skrig ekkoede i alle retninger, inden det fadede helt ud og forsvandt. 2 følelser skød op i mig. Den første var selvfølgelig en paralyserende erkendelse af, at jeg nu vidste, hvad det generelle koncept af, hvad det her væsen var. Den anden følelse var en paralyserende frygt for det her koncept. Når du tegner en 10-6-mand på et stykke papir, tænker vi ikke meget over det. Den tænker til gengæld heller ikke meget over os, hvis vi nu siger, at den var i live. Den har ingen forståelse for vores eksistens. Den kender til op og ned, højre og venstre. Tændstikmanden kan ikke springe fra papiret og ud i vores tredimensionelle verden uden hjælp fra et menneske. Man har længe teoretiseret over, om der fandtes en 4. dimension. Og nej, jeg tænker ikke her på tid. Jeg taler om en 4. rumlig dimension. På min vej til at arbejde for NASA studerede jeg den 4. dimensions og alle dens teorier, og om hvordan den måske ville se ud, blot som en slags hobby. Den måde Smith forsvandt på, går stort set hånd i hånd med den måde, hvorpå det passer ind med, hvordan den 4. dimension vil se ud. En teori manifesteret. Det er stod i det rum i en utrolig smerte. Jeg var tændstiksmanden. En tændstiksmand, der ikke kunne opfatte dimensionerne omkring sig, eller for den sags skyld det væsen, der nu stirrede ned på papiret, klar til at viske mig ud. Jeg havde ingen steder at løbe hen. Ingen steder at gemme mig. I det øjeblik følte jeg kun, at jeg havde én mulighed. Jeg løb alt, hvad jeg kunne imod den lille del af væsenet, der havde manifesteret sig i centret af rummet og rørt den. Det er ekstremt svært at visualisere for jer, hvad der skete efterfølgende. Jeg faldt og steg igennem et plan af fraktaler. Lys flassede fra ukendte vinkler og lyde ekkoede igennem mit hoved. Jeg vidste i mit sind, at jeg netop havde kastet mig ind i den 4. dimension i ren frygt, hvilket jeg havde svært ved at forstå, samt alt det, der var omkring mig. Jeg så ting, sorte sammenlægninger af selve konceptet. Jeg kunne fornemme øjne, der så på mig, i det virkeligheden lukkede sig omkring mig. Og så en anden tilstedeværelse. Jeg fandt mig selv kommunikere, som om nogen havde stukket et stik ind i hovedet på mig og fodret mig med binære koder. Og inden jeg vidste af det, befandt jeg mig i Australien. Solen rejste sig langsomt over havet og oplyste stranden, jeg var dukket op på. Følelsen af ord fra en 4-dimensionel skabning, der stadig besatte mit sind, var stadig til stede. Det føltes som en undskyldning og en vrede rettet mod et yngre væsen. Min øjne blev tvunget til at se mod en myretue et par meter væk. Så jeg op imod himlen, nu med kontrol over min krop. En hvidglødende komet faldt fra himlen. ISS var faldet ud af sit kredsløb og brændte op i atmosfæren. Officielt er alt normalt hos NASA indtil 2031, hvor ISS officielt bliver skrottet. Men jeg kan ikke komme over den virkelighed, jeg nu befinder mig i. Vi var ikke andet end myrer under en lup på en solrig dag for et ondskabsfuldt barn, der kommer fra et sted, der ligger langt ud over, hvad vi opfatter som virkeligheden.
ikke andet end legetøj i et øjebliks kedsomhed for den. En national katastrofe, der kostede hundredvis af liv. Men det værste er dog, at det kan ske igen, når som helst. Den fjerde dimension eksisterer, og vi kan intet gøre for at stoppe det, der lever i den.